Hej og velkommen til Skildpadde ABC. Mit navn er Claus, og her sidder jeg med Leo. Leo er en græsk landskildpadde, som vi passer her over vinteren. Her hos Skildpadde ABC hjælper vi mange skildpaddeejere og deres skildpadde til det gode skildpaddeliv. Vi hjælper alle slags skildpadder. De vandlevende skildpadder, det kan være sådan nogle som kuter og moskuskildpadder, snapskildpadder, falske landkortskildpadder og hvad vi ellers har. Dem vi også i daglig tale kalder for sumpskildpadder. Vi hjælper også rigtig mange landskildpadder. Blandt andet græske og russiske landskildpadder, leopardskildpadder og sporskildpadder. Vi kan hjælpe alle skildpadder. Men nyheden i dag, det er, at vi fremover vil lave nogle videoer, der fortæller lidt om teknik og hvad der ellers sker af nyheder inden for skildpaddehobbyen til gavn for dig og dine skildpadder. Vi vil også vise noget fra vores egen anlæg. Vi har masser af anlæg. Vi har akvarier, vi har damme, vi har anlæg til skildpadder. Så der er nok at gå i gang med. Vi kommer også ind på nyt og spændende fra vores mange gode leverandører. Vi håber, de har lyst til at vise os nogle af deres nyheder, så vi kan fortælle dem videre til jer. Men ellers, hvis du mangler tips og tricks, så er du velkommen til at kigge ind på vores hjemmeside. Det hedder skildpaddeabc.dk. Du er også meget velkommen til at sende dine spørgsmål og andet ind til vores e-mailadresse eller ring til os, og du finder vores kontaktinformation her eller nedenfor. Men nok fra mig for i dag. Nu vil jeg overlade kameraet til vores store nye skildpaddedam på 1500 liter, som du kan se hernede til højre. Så indtil vi ses igen, tak for i dag.